På stålet i boks nummer 7 sætter vi nummer 12 Tiny Dancer på plads. Ude bagved går Charming Knight, der går nummer 10 Hear the Drums, og nu på vej ind nummer 1 Sir Chaplin, der rides af Simi Heffernan. Simi Heffernan er på plads sammen med mange af de øvrige jockeys, og så tror jeg kun vi mangler Charming Knight og Hear the Drums, så kan vi være klar til The McCallan Dansk Derby. Nummer 6 Charming Knight hen, går ind på sin plads. Nummer 6 Charming Knight med Oliver Wilson ind på plads, går 10 Hear the Drums med Carlos Lopez. Og så er de ved at være under starteren. Så kommando til The McCallan Danske Derby. Vi skal have trækkerne væk foran boksene, og så kan vi om lidt gøre klar til start. Charming Knight urolig inde i boks nummer 6. Mange af de andre urolige. Hvornår går lån op? Det gør de der. Starten er gået til The McCallan Dansk Derby 2022. Til front går nummer 2 Titania. Nummer 2 Titania udefra kommer nummer 12 Tiny Dancer, længere ude nummer 15 Seattle Blossom sammen med nummer 13 Sweet Girl Galras. Der kæmpes om positionerne. Vi så Eternity Tree lige kom lidt på den, men den blev på benen. Foran nummer 2 Titania, udvendig 12 Tiny Dancer, inden bagved ligger nummer 4 My Ladybug, nummer 3 New York Stripper også godt med, finder plads, gør nummer 13 Sweet Girl Carlos. Tempoet er roligt her på vej ind i tribunesving. Ude i banen som 5. 6. ligger nummer 15 Seattle Blossom, 6 Charming Knight der bagved, indvendig 1 Sir Chaplin, udvendig nummer 14 Orkanen Torkdal. Den går lidt ud i banen, nummer 12 Tiny Dancer finder på plads igen. Det er fortsat Lars Kjeld, 3 ned Titania, der fører under Andreas Tapia Dalbak. New York Stripper godt med, nu meldte den sig ud, nummer 12 Tiny Dancer tabte længt. På løbes anden plads nu op, nummer 13 Sweet Girl Carl Rast, derefter ind i inderbanen, nummer 15 Seattle Blossom, 14 Orkanen Torkdal. Ned i feltet 6 Charming Knight forbedrer sig op, udvendig gør også. Ja, Tiny Dancer, der er med igen nede som 9. Indvendig følger nummer 4, My Ladybug. Vi kigger ned i feltet, kan konstatere 10. Hear the Drums har ryggen i øjeblikket på Charming Knight midt i feltet. Udvendigt er det også på vej frem med flere heste, der skal op og lege med nummer 15, Seattle Blossom, ligger godt med fortsat ved inderbanen. Udvendigt i banen nummer 5, Amanda forbedrer sig op udvendigt på Hear the Drums. Men et ret tæt samlet felt har været lidt andet. Nummer 2, Titania hele vejen. I The McCallan Dansk Derby nærmer de sig opløbssvinget. Vi er i den afgørende fase af det største løb, der afvikles på Klampenborg Galopbane hvert eneste år. Publikum er helt op på lakridserne i front. Nummer 2, Titania. Nummer 2, Titania helt fremgår. Nummer 13, Sweet Girl Carl Ras. Inden bagved ligger nummer 3, New York Strip. Så kommer 7, Kamik også vældig godt op i limefarverne. Orkanen Torkdal har meldt lidt pas i øjeblikket. Udvendig forbedrer Amanda sig frem nu som 4/5. Lad os se, hvem der er den stærkeste. Nu retter de op. Titania, den fører fortsætter og har gjort det hele vejen. Den ser rigtig godt ud. Titania på vej hjemme under Andreas Tapia Dalbak. Han kigger tilbage og konstaterer, at han fører med flere længder i øjeblikket. Nummer 2, Titania vandt Moverina løb. Den fører klart her i The McCallan Dansk Derby. Vi kigger ud i banen. Amanda kommer derude. Prøver i sporene. Går også 11 nyt. Det er fortsat til Titania. Det er en hoppe, der er på vej hjem. Det er Dean og Mette P. Olsen. Det er til Lars Kjeld. Han har tidligere lavet Peace and Carrots. Nu har han lavet Titania. Og den er jo mindst lige så årlig. Titania for alle pengene. For en Hear the Drums. New York Grip og fem Amanda. Fuldkommen vildt opvisende løb af nummer 2 Titania. Tog teten fra start, lagde et tempo, som de andre havde problemer med at følge i, og ind på ligebanen så det farvel og tak. Titania. Og så de andre, fristes man til at sige, sikkert løb hun går, hoppen her fra Dean og Mette P. Olsen. De har selv opdrettet hesten, de har sat den i træning hos Lars Kjeld. De sagde på forhånd, han har gjort det godt indtil videre. Den vandt Moverina løb, den vandt Jyllands løb, og nu vandt den også Derby. Vi skal ned til Sønningsen. Vi venter lige, men vi går bare rundt. Bare, du skal gøre alt det, du plejer. Så går vi bare med. Lars Kjeld, prøv lige at fortælle mig om den her sejr. Det var jo en total dominans. Ja, hun er en fantastisk god skandinavisk opfødt hest, og det er altså det er vildt for ejeren at selv opdrætte den. De har moren derhjemme, de har en åring, de selv var til efteråret. De har søsteren, som også var en god hest. Det er det største, du kan gøre som opdrætter ejer, og det er, jeg er vildt glad på deres vegne. Men du ser rolig ud.
Jamen, det er mit arbejde, og jeg er selvfølgelig glad for at have vundet, men det er jo fantastisk, når du kan gøre sådan noget for dine ejere. Det er dem, der lægger pengene i det, og det er dem, der sidder med karamellen til slut, når det ikke virker. Og så kigger på det. Det var jo fra start til slut. Det var ikke noget med at lige afgive pladsen og ligge i ryg på nogen. Andreas redde et stjerneløb på den, for der var ingen tempo i løbet, og så tog han initiativet og sad i front, og ja, that was it. Du skal have lov til at gå ud til din hest. Tillykke med det. Prøv lige at forestille jer de billeder, vi havde, da de red 8. løb. Der var de på vej ned mod boksene. Så sagde vi, der er en løs hest, der er en løs hest, og hvad er det så for en hest? Jamen det er The Patriot. Det er Andreas Tapia Dalbak, som er i jorden. Han kommer op igen.